samle op og få ro på! Omstilling i starten, synes jeg. Ja, jo. Der er ikke meget, men sådan er det jo for fanden. Ja, det er det. Vores trænerstime jo indstille sig på. Ja. Uff. Han gik lige ryggen på ham der. Det var et sløjt set, Niels. Det var lige ryggen. Har han så pausen ud i et stykke tid, eller? Eller han har haft 6 uger, ikke? Skal han være? Hvad? Han har haft 6 uger. Ja, det er jo lidt problematisk, han spiller lidt en gang imellem, og så får ondt igen, ikke? Det, gør, han, det gør han jo heller, ikke? Ja, det gjorde han sgu da i weekend. Jamen altså, hvis han har fået lov af fysio. Watch out!
Cookie. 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 C